foregår her? Ikke noget. Hvad skal det sige? Jeg er nødt til at signalere. Signalere! Nu kan det kraftsnuse, hvis jeg er ved nok. Vi skal gå ud til at hyge, hvilket brød jeg må bruge min damptryk, det er den slags hjælp. Du har det øverste sværk hernede. Vi skal færdig med det her, Janvald. Jeg skal nok. SS Martak, ræk i skule, du er skøn som et tun i leg. De der siger, du er grim som en ælling, rynket af rust og pittet af møg. Og langsom og sløb og hæslig som få, de kender ikke spor til din charme, gamle mand. Lige for spåen dram! Jo, der kom forresten i de morse. Ja, jeg har jo sagt, at jeg skal have telegrammer omkommet. Ja, det var bare noget pjat. Hvor har jeg det nu, lad mig se. Der kom telegram. Nu igen. Hvad tænker de mennesker på? Ja, jeg tror, vi fik sendt det regnskab, sidst vi var i Piraeus. Jeg har jo også andre bestillet, ikke? Det er ikke så lige til. Nej, det ved jeg godt. Hvad er det skidesmart, det der? Tak. Men hvad så? Hvad så, når alle de der tal der, hvad gør man så? Så sætter man nogle nye på. Hvorfor det? Vores indtægter er for små, ikke sandt? Altså må man gøre udgifterne mindre for at kunne udvise overskud. Jeg er lige rystet, jeg er såret og skuffet og dybt bedrøvet over at se danske sømænd udvise en sådan mangel på respekt for orden og disciplin og alt det tre fucking står for. Vi er fyret. Så går vi gennem strædet. Jamen stræget, det går aldrig. Der er kun 5 farver i verden, og vi stikker 6. 6!